Velkommen til Torben T. Lean News. Hej, velkommen til Torben T's Lean News. Vi har i forbindelse med vores tænkemøde, har min kollega Lisbeth Dahl været ude og interviewe Kurt Thyboe, som ved alt om industrialisering. Tak, Torben. Ja, jeg står her med Kurt Thyboe, der er specialist i industrialisering, og nu skal forklare os, hvad industrialisering er. Kan du forklare os, hvad industrialisering er, Kurt Thyboe? Det er maskiner, der overtager menneskers arbejde. En del af det. Okay, ja, det lyder spændende. Kan du komme lidt nærmere ind på, hvad der skete med menneskerne? Jamen, når industrialiseringen kom frem igennem 1800-tallet og op til 1900-tallet, så indførte man mange maskiner, og de her maskiner, de overtog mange menneskers arbejde, og mange mennesker blev arbejdsløse, men mange mennesker blev også skånet for ikke at blive brugt så hårdt. Det lyder rigtig godt. Men tusind tak, Kurt Thyboe, og nu tilbage til dig. Det var alt for denne gang, og vi ses i næste afsnit af Torben T's